Og fint kom tilbage, Lotte Griegel. Vender bolden stille og roligt venstre over. Og der kommer Stine Jørgensen. På kvalificerede skudmuligheder. Jamen, stort set hver gang. Godt for at se, hvor langt tilbage de står. Det skal hun udnytte. Det skal hun først og fremmest gå i gang med, Lotte Griegel. Nørgaard igen. 4-4. Der, hvor landsholdet er klart bedst besat. Godt spil. Stine Jørgensen målscorer. Man har altså en Line Jørgensen, man har en Louise Borgård, og man har en... Og et dansk angreb før, der var bygget rigtig fint op. Kommer kontrafasen oveni her. 100%. Christina Christiansen. Og nu begynder kontrascoringerne også at rasle ind. Godt af Gravholz. Ja, samme kombination igen. Og scoring er Pernille Holmskov. Jamen kom der ind, hvor det gør ondt, Christina Christiansen. Og det giver bonus. Det er godt af Borgård, det er godt af Stine Jørgensen. Ja. Presset for Borgård. Her skal vi lige se igen. Var det en parade for skudforsøg for Stine Jørgensen? Jo. Eller der er kontra, der er angreb Nørgaard. Og der er mål. Godt hurtigt set af... Det er fint. God diagonalaflevering fra Borgård. Når hun står herude Engel på højre fløj, så kommer der masser af krydsspil østtysker til den side. Så må hun stå bagved. Fin afslutning af Mette Gravholz. En fornøjelse at se. Og nu vælter målene ind bag Hermann, der er faldet voldsomt i niveau. Den stod 7-7 efter et kvarter. 5-7 faktisk. Og nu står den 20-10. I særdeleshed også en forberedelseskamp for at finde den rigtige takt, den rigtige tone. Maria Fisker. Og sådan er det. De er altså i overtal, de her østrigere. Og Danmark høvler bolden ind. Her Christina. Lidt, hvor hun tager bolden ind her, Maria Fisker. Men hvordan hun fører i dansk undertal, bare lige går ned og tager et skud. Altså... Scoringer fra de to hold nu i 4 minutter. Det er brudt her. Maria Fisker. 27-15. Med meget, meget store kvaliteter. Stine Jørgensen.
Ja, godt svæv. Det går stærkt. Christina Christiansen. Sådan en... Det er fint. Det er godt lagt. Screeningsarbejde fra Thorsgaard. Ja, og det er godt lagt. Afslutning fra Line Jørgensen, men snuppet af Hermann. Og Hermann er startet rigtig godt, og det er Lotte Griegel, ikke? Stine Jørgensen, Lotte Griegel. Line Jørgensen. Skuddene sendt lige på den østrigske målvogter. Østergaard Barnard. Fra landsholdet, da hun blev korsbåndsskadet ved VM i Brasilien i 2011. Og det der, det var ikke nogen... De muligheder, Byllik har for måske at ændre på den her trup, og det med tanke frem på VM, jamen så vil det undre mig meget, hvis ikke det også er den her